Gjort det godt, prøv at holde det cool. Stået op hver dag og gå i skole. Selvom jeg var pløder, har jeg læst mine bøger og gjort, hvad alle andre pakker gør. Ej, yeah, ja. Lad mig lige skrue op for det hele. I dag, en af de bedste måder at få et budskab ud på, det er gennem entertainment. Og det er faktisk hovedgrunden til, at jeg begyndte at rap. Og du har gjort det godt, og fået det du vil, jeg kan ikke synge. Men fuck det hele, man. Jeg har gjort det godt alligevel. Og du har gjort det godt. Woo! Yeah. Mine venner er der den dag i dag, selv efter at jeg fuckede op. Så jeg ved, at familie er størst. Og mine venner er familie, men jeg arbejder først. Det er sikkert. Og så kommer jeg, gjort det godt. Nice. Er det okay, jeg lige skyller min mund og sådan noget? Det er sikkert. Jeg plejer faktisk at have tandbørsten med og børste mine tænder og lave tandtråd og sådan noget, inden jeg skal indspille, så det bliver helt clean. Men jeg nåede det sgu ikke i dag, så det er bare lige hurtigt skylle munden. Jeg håber, det hjælper og sådan noget. Mit håndværk er min stemme, men det er ikke nødvendigvis kun stemme forstået som stemmebånd, fordi en stemme er jo forbundet til tanker og følelser. Jeg varmer ikke stemmen op, fordi jeg ved ikke, det burde jeg måske gøre, men det er mere sådan en sangerting. Men jeg laver selvfølgelig lydprøver altid, inden jeg optræder og sådan noget. Og der har jeg sådan en ting, jeg altid gør, der er meget kendt for at sige ej. Så høre, hvordan lyden tager fat omkring det der ej. Der er mange folk, når man beder dem om noget vand, inden man skal optræde, så kommer de med sådan lidt iskoldt vand. Men det er rigtig dårligt, fordi så lukker det for stemmebåndet. Men kaffe, jeg plejer at drikke, fordi jeg vil gerne være sådan, jeg vil gerne være hype, jeg vil gerne være oppe og køre og sådan noget, ikke? Der en udlænding stopper med at bruge sukker i sin te og kaffe, så er han assimileret. De holder det inden, holder på et hvert men, jeg er typen, der bærer deres smerter i mit sind. Jeg vil gøre øjet blind på Illuminati, glem Obama, Osama Bin Laden, bra! Folk lytter meget mere, når det er musik, fordi når du er politiker, så forventer folk et eller andet, at du skal til at fortælle dem sådan her og sådan her. Men det forventer folk ikke, når du laver musik, så slapper de af og lytter, og så kan du også tale med dem på en anden måde. Der er nogle ting, du ikke kan sige, hvis du laver politik. Men det kan du, når du laver musik. Så det er derfor, jeg laver musik.